4, 3, 2, 1, slut! Ja, det er så det sidste løb i år. Lystrup 2013. Og det er djæveligt koldt. Det er med koldt, mand. Hej Philip. Hvad for noget? Det er kun tøsdrengen, der går med hul, det ved du godt, det har vi snakket om før. Det er folk, der har hår på hovedet, fryser ikke.